så får du fuld disciplin. Hej og velkommen til vores podcast. Hej, også fra mig. Jeg er Mikkel, og over for mig sidder Sofie. Vi bor begge i Danmark og elsker sprog. Præcis. Jeg arbejder på en sprogskole og elsker historier, især når du fortæller dem, Mikkel. I dag taler vi om disciplin og overspringshandlinger. Ja, et emne, som mange elever kæmper med. Men først fortæller jeg en lille, helt sand historie. Jeg er spændt. I lørdags ville jeg klare mange små opgaver. Jeg stod tidligt op, lavede kaffe og skrev en to-do-liste. Meget organiseret. Det troede jeg også. Men da jeg så listen, blev jeg pludselig træt. Sofaen så hyggelig ud. Det kender jeg alt for godt. Jeg satte mig kort, kun 5 minutter, sagde jeg til mig selv. Så åbnede jeg mobilen og startede en kort video. Pludselig var det eftermiddag. Ja, de små videoer stoppede bare ikke. Hvor mange timer blev det til? Næsten 4. Min liste forblev urørt. Det lyder meget bekendt. Noget lignende skete for mig for nylig. Fortæl. Jeg vil bare rydde skrivebordet. Men så klikkede jeg på en artikel om plantepleje. En artikel blev til 10, og pludselig var det aften. Vores hjerner søger nok hurtige belønninger. Ja, sofaen eller mobilen giver dem straks. Til alle, der lytter. Kender I sådanne dage? Skriv gerne jeres historier til os. Men bare rolig, vi vil ikke skælde ud i dag. Nej, vi vil forstå, hvorfor det sker. Og vi vil vise, at disciplin kan trænes. Også i små, venlige skridt. Det lyder godt. Før vi går dybere, opsummerer jeg hurtigt din historie. Gerne. Du havde en fridag, mange små opgaver og meget motivation. Så du listen, følte dig overvældet og endte på sofaen. Helt præcist. 4 timer senere var dagen næsten væk. Mine planter måtte stadig vente. Sådan sker det for mange mennesker. Derfor taler vi om det i dag. Jeg glæder mig til de tips, vi samler. Jeg også. Måske hjælper de vores lyttere og os selv. Så bliv hængende. Om lidt handler det om myter om disciplin. Før vi kommer dertil, vil jeg sige noget. Jeg følte mig ikke straks dårlig, da jeg lå på sofaen. Først om aftenen kom i følelsen af spildt tid. Kender du det også? Ja, absolut. Når dagen er slut, spørger man, hvorfor man intet nåede. Alligevel gentager man mønstret ofte. Jeg har forsøgt at snyde mig selv. En gang laddede jeg mobilen i et andet rum. Så tog jeg desværre tabletten. Det er så menneskeligt. Vores hjerner søger hurtig dopamin. Videoer, snacks eller apps giver det straks. Præcis. På sådanne dage starter jeg med en meget lille opgave. Jeg vasker for eksempel kun 1 kop. Derefter føles oprydningen pludselig lettere. Det minder mig om mine kursister. Mange vil tale flydende med det samme og er bange for fejl. Jeg siger, lær først 5 nye ord og brug dem. Efter dette lille skridt føler de sig modigere. Ja, det første skridt giver fart. Vi forklarer straks, hvorfor hjernen elsker små mål. Og vi giver tips til at finde sådanne mål. Men først henter vi et lille glas vand. Vi høres ved om lidt, lytter. Myter om disciplin. Velkommen tilbage. Vi har drukket vand og er klar til myterne. Præcis. Mange tror, at disciplin er et fast talent. Som om det er en gave, man har eller ikke har. Men det passer ikke. Disciplin kan trænes. Jeg sammenligner den gerne med en muskel. En muskel bliver stærk, når man bruger den ofte. Helt sikkert. Øver man aldrig, forbliver den svag. En anden myte siger, disciplin gør livet hårdt og kedeligt. Ja. Mange ser disciplin som konstant selvstraf. Men disciplin kan faktisk give frihed. Hvordan det? Lærer jeg klart om morgenen, har jeg senere tid til venner. God planlægning giver fritid. Det lyder som et paradoks, men det er sandt. En tredje myte siger, nogle mennesker er bare dovne. Ordet doven gør ondt. Det lyder negativt. Hjernen reagerer blot normalt. Den søger hurtige belønninger og lavt energiforbrug. Mobilspil,
Snacks og serier giver netop det. Ingen vil være dovne. Vi følger bare fristelser. Fjerde myte. Store mål motiverer bedre end små. Det troede jeg. Jeg skrev enorme planer. Og så, Jeg blev overvældet og startede aldrig. det sker for mange elever. De vil tale flydende straks. Målet lyder flot, men er uklart og stort. Hjernen stopper, fordi den ikke ser en start. Små skridt virker banale, men de er mulige. Og muligheden skaber ægte motivation. En anden myte siger, viljestyrke er uendelig. Desværre nej. Viljestyrke er som et lille batteri. Efter mange valg bliver batteriet tomt. Så behøver man systemer, ikke kun styrke. For eksempel faste rutiner eller klartider. Ja, så sparer man energi til vigtige øjeblikke. Reklamer bruger dette klogt. Ja, de viser hurtig glæde kun et klik væk. Hjernen vil reagere med det samme. Det gør langsigtede mål sværere. Kære lytter, ser I jer selv i myterne? Skriv gerne her, hvilke udsagn I troede på. Jeg troede især på talentmyten. Jeg også. Jeg troede, talgenier fødes. Senere så jeg, at øvelse afgør alt. Med sprog er det samme. Talent hjælper, men øvelse vinder. En ofte hørt myte. Kun hårdt arbejde tæller. Men pauser er vigtige. Uden dem brænder man ud. Disciplin er også bevidst hvile. Ja, en planlagt gåtur lader batteriet op. Min pause er en kort kaffe på altanen. Jeg vælger stille musik og stræk. Spændende. Alle har egne mini-belønninger. Hovedsagen er, de er sunde og korte. Ellers ender vi i timevis af videoer. En lille timer begrænser pausen. Jeg sætter ofte 5 minutter og fortsætter så. En myte mangler. Disciplin betyder aldrig at fejle. Det er farligt. Fejl hører med. Perfektionisten stopper efter første fejl. Se hellere fejl som del af rejsen. Mine kursister griner af udtalefejl. Det hjælper. Humor fjerner spænding og motiverer. Disciplin er ikke et koldt fængsel, men fleksibel træning. Og træning må gerne være sjov. Helt enig. Lad os samle myterne kort. Myte 1. Disciplin er talent. Fakta, den kan trænes. Myte 2. Disciplin gør ulykkelig. Fakta, den giver frihed. Myte 3. Nogle er dovne. Fakta, alle søger hurtig belønning. Myte 4. Store mål hjælper mest. Fakta, små skridt virker bedst. Myte 5. Viljestyrke er endeløs. Fakta, den er begrænset. Myte 6. Ingen fejl tilladt. Fakta, fejl er normale. Tak for det klare overblik. Selv tak. Jeg håber, det letter lytterne. Det letter mig i hvert fald. Mig også. Næste del handler om, hvorfor store mål kan føles tunge. Bliv hængende. Det bliver spændende. Store mål, stort pres. Velkommen til kapitel 3. Nu spørger vi om, hvorfor kæmpe mål ofte føles tunge. Det er et vigtigt punkt. Mange elever siger til mig, jeg vil tale perfekt dansk. Perfekt lyder flot, men det er meget vagt. Man ser ingen tydelig start. Præcis. Hjernen elsker klarhed. Uden et tydeligt trin kommer der tåge i hovedet. Jeg husker mit gamle fitnessmål. Jeg skrev, løb et maraton om 6 måneder. Wow, det er stort. Hvordan følte du dig, da du skrev det? Ærligt talt stærk og stolt. Men næste morgen følte jeg frygt. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Den første træning var sikkert enorm i dit hoved. Ja, jeg så straks de 40 kilometer for mig. Så blev jeg på sofaen. Det viser problemet. En stor drøm motiverer kort og blokerer bagefter. Har du oplevet noget lignende med sprog? Ja. Som 18-årig ville jeg lære flydende japansk. Jeg købte en tyk lærebog. Jeg læste 10 sider, forstod intet, følte mig dum og gav op. Hvad kunne du have gjort bedre? Jeg burde nok have lært stavelserne først. Små, overskuelige skridt.
Vores lyttere kender det sikkert. Man siger, i morgen ændrer jeg hele mit liv. Og næste morgen føles livet meget tungt. Hvorfor reagerer hjernen så stærkt på store ting? Det handler om sikkerhed. Et stort bjerg kan betyde fare. Hjernen sparer energi. Så sender den advarsler. Det føles som dovenskab, men er selvbeskyttelse. Præcis. Der mangler også struktur. Uden plan vurderer man tid og indsats forkert. Jeg troede, maratontræning krævede 2 timer dagligt. Virkeligheden var anderledes. Nogle gange er 30 minutters løb nok i starten. Det ser man først med en plan. Jeg synes også, sociale medier er spændende. Folk viser slutresultater, ikke vejen. Ja, vi ser den færdige bog, ikke de 100 stille skriveaftener. Det øger presset. Vi sammenligner vores start med deres mål. Men hver ekspert startede småt. Jeg fortæller nu åbent vennerne, hvor kaotisk min første løbetur var. Det giver mod. Det viser, at processen er normal. Et andet punkt er tidsfornemmelse. Store mål føles uendelige. Man mærker ingen succes undervejs. Rigtigt. Uden hurtige sejre falder motivationen. Når man lærer sprog, så kan en kort samtale være en minisejr. Ja. En elev blev meget glad, da han bestilte rigtigt hos bageren. Sådanne øjeblikke giver energi. Et stort mål belønner ofte meget sent. Derfor stopper mange før tid. Lad os foreslå lytterne et lille forsøg. Gerne. Hvad har du i tankerne? Tag jeres største mål og skriv kun den første minihandling ned. For eksempel, åbn sprogappen og lær 2 minutter. Eller tag løbesko på og gå 5 minutter. Når I har gjort det, marker det som succes. Mærk den lille triumf. Hjernen gemmer triumfen og kobler den til målet. Så opstår en positiv lykke i stedet for en frygtlykke. Jeg vil dele en tanke mere. Store mål skal inspirere, ikke lamme. Smukt sagt. En drøm er stjernen på himlen. Trinene er stien. Ser man kun på stjernen, bygger man ingen stige. Og kigger man kun på stien, glemmer man sommetider stjernen. Vi behøver altså begge dele, vision og struktur. Ja. Uden struktur forbliver vision fantasi. Uden vision føles struktur tom. Lyder som balance. Præcis. Jeg vil gerne give lytterne en lille opgave. Skriv jeres stjerne øverst på et ark og 3 minitrin under. Teste i en uge. Vi er nysgerrige på jeres rapporter. Før vi går til næste kapitel, opsummerer jeg kort. Gerne gå i gang. Store mål kan virke overvældende, fordi de er uklare og belønner sent. Strukturer og små skridt tager presset væk. Perfekt. Det giver lytterne klarhed. I næste del viser vi, hvordan man bryder store mål ned i konkrete handlinger. Bliv hængende. Det bliver praktisk og let at bruge. Klare skridt i stedet for store drømme. Velkommen tilbage. Nu bliver det rigtig praktisk. Præcis. Vi viser det, hvordan man deler store drømme i små skridt. Til det bruger vi dit japanske eksempel. Gerne. Mit gamle mål var tale flydende på et år. Det lyder imponerende, men vagt. Rigtigt. I dag ville jeg bryde det til klare handlinger. Handling 1. Først lærer hiragana-alfabetet 10 tegn om dagen. Perfekt. Målet er målbart og hurtigt nået. Handling 2. Lyt 5 minutter hver morgen. Også det er konkret. Ja. Efter 4 uger havde jeg 20 lytteøvelser. Disse små sejre samler sig og motiverer. Rigtigt. Hver løst opgave sender et successignal til hjernen. Jeg lærte det samme, da jeg øvede programmering. Fortæl gerne. Tidligere skrev jeg vil bygge en app, men jeg anede ikke mere, hvor jeg skulle begynde. Hvad ændrede du? Jeg satte mikromål. For eksempel, i dag lave 1 knap og teste den. Et klart, færdigt skridt. Ja. Ved dagens slutning havde jeg noget konkret. Og i morgen kommer næste lille byggeklods. Så blev appen til stykke for stykke. Lytterne kan bruge det med det samme. Tag jeres store mål og lav et hvis så spørgsmål. For eksempel, hvis det er mandag, lærer jeg 5 ord. Eller,
Hvis kaffemaskinen starter, laver jeg 10 armbøjninger. Koblingen virker, fordi udløseren allerede findes. Netop. Ingen tanke, bare udføre. Jeg bruger bussen som lærested. Når jeg sidder, åbner jeg ordappen. Smart. Så bliver ventetiden værdifuld. Et andet tip er 2-minutters reglen. Hvordan fungerer den? Tag en opgave under 2 minutter, gør den straks. Det hindrer bunker af miniopgaver. Ja. Hovedet forbliver frit til større ting. Jeg bruger reglen til opvasken. En tallerken skylles med det samme. Fint. Så holder køkkenet sig rent. Vores tips lyder simple, men er stærke. Hemmeligheden ligger i gentagelsen. Hvert skridt træner disciplinmusklen. Flot billede. Tak. Vigtigt er at skrive skridtene ned. En plan på papir minder om hvorfor. Sandt. Jeg hænger planen på køleskabet. Så ser du den mange gange om dagen. Jeg tegner små stjerner ved fuldførte punkter. Belønning for øjet. Ja, det giver mig et lykkekick. Eleverne kan bruge klistermærker. Eller farvede prikker i kalenderen. Jo synligere fremgang, jo større motivation. Jeg tror, vi har givet mange eksempler. Ja. Skal vi opsummere kerneideen? Gerne. Store mål kræver små, klare handlinger. Hver handling har en udløser, er kort og giver hurtig succes. Perfekt. Så bliver drømmen virkelig skridt for skridt. I næste del taler vi om 3-minutters teknikken. Bliv hængende og prøv allerede i dag et miniskridt. Vi er spændte på jeres erfaringer. Må jeg dele et personligt eksempel? Meget gerne. Før ville jeg læse en time hver aften. Efter lange arbejdsdage var jeg dog helt træt. Det er forståeligt. Så besluttede jeg at læse kun 2 sider. Ofte blev jeg i bogen og læste 20 sider. Starten er ofte den sværeste del. Ja. Når bogen var åben, gik det næsten af sig selv. Det passer perfekt til 3-minutters teknikken. Præcis. Den gennemgår vi straks. Inden der er en note til lytterne. Vær realistiske med små skridt. Er morgenen stresset? Vælg et aftenritual. Rigtigt. Tilpas skridtet til jeres hverdag. Så holder I lettere fast. Og skriv forhindringer ned med det samme. For eksempel, hvis mobilen distraherer, læg den i et andet rum. Så er fristelsen mindre. Vi kunne tale i timevis, ikke? Helt sikkert, men næste teknik venter. Godt, så afslutter vi denne del. Kort opsummering. Del målet, forbind hvert miniskridt med en klar udløser, hold tiden kort og fejr hvert fremskridt. Perfekt opsummeret. Klar til næste runde. Absolut. Vi ses snart. Og glem ikke at fejre små sejre højt. En dans i stuen tæller også. Så nu rigtig pause. Vi høres snart. Vi glæder os til jeres succeshistorier. 3-minutters teknikken. Så er vi tilbage. Nu handler det om den berømte 3-minutters teknik. Ja, den metode elsker jeg, fordi den er så simpel. Kort sagt, man lover sig selv at lave en opgave i kun 3 minutter. Præcis. 3 minutter lyder ufarligt. Hjernen siger næsten altid ja, Hvorfor virker det så godt? fordi starten er den største barriere. Når vi går i gang, ruller bolden. Jeg bruger teknikken, når jeg skriver e-mails. Fortæl, Jeg siger, åbn programmet, skriv 3 minutter, så må du stoppe. og stopper du efter 3 minutter? Næsten aldrig. Jeg ender med at skrive hele mailen færdig. Det viser bevægelsens kraft. Når vi først går, går vi videre. Jeg har et eksempel fra husholdningen. Spændende. Jeg gør sjældent gerne badeværelset rent. Så sætter jeg en timer. Kun 3 minutter. Jeg pudser spejlet. Når timeren ringer, er jeg i flow. Og fortsætter du så? Ja, ofte bliver jeg 10 minutter. Så skinner alt. Jeg gør noget lignende med grammatik. Fortæl os. Jeg åbner et ark. Jeg siger kun 3 minutter, så stop. Ofte løser jeg hele opgaven. Teknikken sænker presset. 3 minutter føles som ingenting. Hjernen ser ingen fare eller stort energibehov.
Metoden har dog regler. Ja. Regel 1. Start virkelig småt. Ingen skjulte mål. Regel 2. Sæt en timer. Ellers glemmer man tiden. Regel 3. Efter 3 minutter må man ærligt stoppe. Vigtigt, ellers så føler hjernen sig snydt. Ja, man vil bygge tillid til sig selv. Jeg stoppede i går virkelig efter 3 minutters yoga. Og Jeg følte mig stolt. I dag havde jeg lyst til mere. denne stolthed er den ægte gevinst. Lad os lave et rollespil. God idé. Hvilket scenarie? En studerende skal lære gloser, men er træt. Okay, du er studenten. Jeg sidder på sofaen med mobilen. Jeg siger, jeg har ingen energi. Jeg svarer som coach. Kun 3 minutter. Åbn appen. Jeg tænker, 3 minutter, det klarer jeg mig. Timer på. Ja, jeg trykker start og gentager et ord. Ding. 3 minutter er gået. Jeg har lært 5 ord. Jeg føler en lille sejr. Vil du stoppe eller fortsætte? Jeg bliver lidt mere. Det er sjovt nu. Sådan sker det ofte i virkeligheden. Kære lyttere, prøv det i dag. Vælg en opgave, du undgår. Sæt en 3 minutters timer. Start uden forventninger. Stopper du, er det okay. Fortsætter du, er det endnu bedre. Jeg anbefaler et lille ritual bagefter. For eksempel, Drik et glas vand og træk dybt vejret. Det markerer afslutning. godt tip. Så mærker hjernen succesen. Mange spørger jer, hvorfor ikke 5 minutter? 3 er magisk kort. Under 5 lyder mikroskopisk. Og 3 passer i næsten alle kalendere. Man kan selvfølgelig variere. Vigtigst er følelsen af lethed. Jeg kalder det en døråbner. Døren til handling står på klem. 3 minutter skubber den op. Flot billede. Tak. Man kan også stable teknikken. Forklar. 3 minutter læse, 3 minutter strikke, 3 minutter rydde op. På 9 minutter har man forbedret 3 områder. Præcis. Små pakker, stor effekt. Jeg bruger det morgen. 3 minutter red seng. 3 minutter meditere. 3 minutter lav morgenmad. 9 minutter, og dagen starter ordnet. Det løfter humøret meget. Man kan også undgå skyld. Hvordan? Tænker man, jeg skal lære en time, får man skyld efter 20 minutter. Sandt. Med 3 minutter er alt over bonus. 0 skyld, kun pluspoint. Til øvet findes et hack. Jeg er nysgerrig. Start timeren først, når du begynder. Det flytter fokus. Man tænker mindre og starter hurtigere. Men snyd ikke ved at tælle før start. Rigtigt. Ærlighed er basis. Jeg vil dele en historie til. Gerne. En elev havde udtaleøvelser. Jeg sagde 3 minutter tungebrækkere. Færdig. Og Han grinede meget, fordi ordene lød sjove. Til sidst øvede vi 10 minutter. lader fjernede hæmningen. Ja, humor plus kort tid var perfekt. Hvilke fejl skal man undgå? 1. Gøre opgaven hemmeligt større. 2. Ignorer timeren og scroll videre. 3. Straffe sig selv, hvis man stopper efter 3 minutter. Meget vigtigt. Accept bevarer motivationen. Jeg opsummerer hurtigt. Gerne. 1. Vælg en udsat opgave. 2. Sæt en 3 minutters timer. 3. Start straks. 4. Stop eller fortsæt efter ringet. 5. Fejr hver gang. Kort, klart, muligt. Perfekt. Jeg glæder mig til jeres erfaringer. Skriv gerne til os. Måske læser vi nogle svar i en senere episode. Det ville være dejligt. I næste kapitel taler vi om at forstyrre distraktioner aktivt. Bliv hængende og test 3 minutters teknikken i dag. Snyd dine distraktioner. Velkommen tilbage, venner af små skridt. Nu taler vi om distraktioner, vores stille fjender. Præcis. Mobiler, pop-ups, køleskabslyde. Alt råber, kom her. Målet er at dæmpe de råb. Jeg beskriver en scene fra i går aftes. Fortæl. Jeg ville skrive en kort rapport. Laptop åben, kaffe klar. Men mobilen lå ved siden af. Ikke en god idé. Nej, den vibrerede 3 gange på 2 minutter. Jeg klikkede, læste nyheder og mistede fokus. Hvordan reagerede du?
Jeg lagde mobilen med skærmen ned på et skab 2 meter væk. En lille barriere, men meget effektiv. Pludselig var trangen væk. Jeg skrev rapporten på 20 minutter. Det viser, et ekstra skridt stopper autopiloten. Ja, hjernen vælger den lette vej. Gør vi vejen sværere, vælger den ofte opgaven. Jeg bruger en teknik kaldet 1 minuts parkering. Forklar den. Når jeg scroller på mobilen, sætter jeg en alarm på 1 minut. Når den ringer, lægger jeg mobilen væk og spørger, vil jeg virkelig fortsætte? Oftest svarer du nej. Ja, overraskende tit. Afbrydelsen brækker suget. Jeg kender også tricket med det tomme skrivebord. Rigtigt. Alle unødige ting væk. Så er kun materialet tilbage, jeg faktisk skal bruge. Færre stimuli, færre hop i hovedet. Kære lyttere, kig nu på jeres studieplads. Ligger der distraktioner? Hvis ja, læg dem i en kasse med låg. Kassen i sit andet rum endnu bedre. Et andet tip. Forberedelse. Hvordan? Før jeg går til kontoret, åbner jeg allerede de filer, jeg skal bruge. Så kan jeg starte straks. Det sparer klik og forhindrer omveje på nettet. Præcis. Jeg kalder det den røde løber for opgaven. Flot billede. Opgaven føler sig æret og træder ind. Humor hjælper, ikke? Absolut. Latter gør disciplin lettere. Vi bør også tale om lydnotifikationer. Ja. Pings er små fyrværkerier i hjernen. Jeg sætter mobilen på lydløs, når jeg lærer. Jeg også. Nødopkald kan man stadig tillade. Godt at vide. Sikkerhed først. En ven bruger sort-hvid tilstand på sin telefon. Spændende. Ingen farverige ikoner, færre fristelser. Ja. Han siger, Instagram bliver pludselig kedeligt. Lyder som noget, jeg bør teste. Gør det. Du vil blive overrasket. Snacks er også et stort emne. Sandt. Køleskabet som distraktion. Jeg stiller vand på bordet. Hvis jeg får lyst til en tur, drikker jeg først en slurk. Ofte forsvinder impulsen bagefter. Ja, tørst var klædt ud som sult. Lad os lave en lille liste. God idé. 4 hurtige barrierer mod distraktion. 1. Mobilen uden for rækkevidde. 2. Ryd studiepladsen. 3. Åbn filer eller bøger på forhånd. 4. Timer til korte scrollpauser. Bruger du disse 4, reducerer du meget kaos. Vigtigt er at holde hver barriere nem. Ellers bygger man den ikke. Netop. Ingen komplicerede apps, bare fysiske tricks. Jeg vil tale om hovedtelefoner. Spændende emne. Jeg bruger nogle gange ørepropper med stille, instrumental musik. Det blokerer omgivelserne. Så bliver du i tunnelen. Ja, men ikke alle kan lide musik. Så er stillhed bedre. Jeg bruger regnlyd. Det lyder som baggrund uden at forstyrre. Lyttere, test hvad der hjælper jer. Og skift, når det bliver kedeligt. Et spørgsmål. Hvad gør man, hvis mennesker distraherer? Godt spørgsmål. Jeg laver et lille skilt. Læretid. Tal senere. Virker det? Som regel ja. Klar besked beskytter fokus og venskab. Jeg bruger hovedtelefoner som signal. Ingen musik, men tegn på ro. Også smart. Lad os kort forklare psykologien bag. Gerne. Hjernen elsker nye stimuli. Hvert ping, det giver dopamin. Kigger man væk, falder dopamin. Man søger næste kick. Barrierer gør kigget dyrere. Hjernen siger for meget besvær. Så bliver den ved hovedopgaven. Det er ikke straf, men klog arkitektur. Vi bygger et hus, hvor fokus er let. Smukt sagt. Tak. Jeg vil foreslå et mini-eksperiment. Kom med det. Læg i morgen mobilen i en skuffe, mens du arbejder. Tjek den kun 3 minutter hver time. Simpelt, men effektivt. Skriv bagefter ned, hvor meget du nåede. Sammenlign med en normal dag. Forskellen vil overraske jer. Jeg gætter på mindst 30% mere arbejde. Vi er spændte på jeres tal. Et ord om belønning. Gerne. Efter fokuseret tid, giv jer selv noget rart, men bevidst. For eksempel 5 minutter frisk luft.
Så forbinder hjernen fokus med positiv oplevelse. Perfekt. Skal vi opsummere? Ja, distraktioner er normale, men små barrierer stopper autopiloten. Afstand, oprydning, timer, klare signaler og lydkontrol hjælper. Lyder godt. I næste kapitel så taler vi om perfektionisme. Det bliver spændende. Bliv hængende og byg i dag en barriere mod din største distraktion. Vi tror på jer. Perfektionisme som bremseklods. Velkommen tilbage. Nu kommer et tema, der har blokeret mig længe. Perfektionisme. Ja, mange elever kender sætningen alt eller intet. Præcis. Enten perfekt eller slet ikke starte. Det lyder logisk, men føles meget tungt. Jeg havde problemet, når jeg øvede guitar. Hvis akkorden ikke lød rent med det samme, stoppede jeg. Det kender jeg fra at skrive. En tom skærm skreg. Gør det perfekt. Hvorfor reagerer vores hoved så hårdt? Perfektionisme beskytter egoet. Starter vi aldrig, ses ingen fejl. Selvbilledet forbliver intakt. Smart, men farligt. Netop. Man er sikker, men står stille. Jeg fortæller en kort historie. Gerne. En ven ville komponere et podcast-intro. Han søgte 3 uger efter den perfekte lyd. Til sidst havde han intet optaget. Nej. Så gav jeg ham en udfordring. Optag i dag et råt udkast på 10 minutter. Gjorde han det? Ja, og udkastet var slet ikke dårligt. Blokaden forsvandt. Det viser, handling slår grubleri. Rigtigt. Perfektionisme er ofte bare frygt i pænt tøj. Jeg siger til mine kursister, hellere en sætning med fejl end tavshed. Fejl er en del af læringsvejen som fodspor i sandet. Flot billede. Man ser vejen kun gennem spor. Hvilke teknikker bruger du mod perfektionisme? For det første, aktiver klade tilstand. Jeg kalder den det snavsede ark. Forklar det. Jeg starter bevidst roset. Jeg skriver for eksempel uden punktum. Senere pudser jeg teksten. Så adskiller man kreativitet og rettelse. Præcis. Det stopper den indre kritiker et øjeblik. Jeg har en 3-fejlsregel. Spændende. Hvad er den? Jeg må lave mindst 3 synlige fejl per øvelse. Først derefter må jeg rette. Det lyder befriende. Det tvinger mig i gang. Ingen start, ingen fejl, ingen tilladelse. Jeg gør noget lignende, når jeg taler. Jeg planlægger at betone 3 ord forkert. Det sænker presset. Humor hjælper også. Jeg griner af skæve toner. Latter opløser spænding. Perfektionisme hader humor. Et andet tip er tidsbokse. Ja, en opgave får en fast varighed, for eksempel 25 minutter. Derefter stop, uanset perfekt eller ej. Det tvinger fokus på det vigtigste. Jeg tager ofte 2 runder. Runde 1 groft, runde 2 forbedre. Så er hver fase klar. Man kan også analysere forbilleder. Hvordan? Mange store værker havde fejl i første version. Forfattere sletter kapitler, musikere ændrer tekster. Det ser man i udkastene. Det beroliger. Ja, perfektion er som regel resultat af mange små rettelser, ikke et genialt øjeblik. Kære lyttere, tænk på jeres projekt. Hvor stopper perfektion jer? Skriv en liste over de første små tilladte fejl. For eksempel forkert udtale, stavefejl, skævt penselstrøg. Start så og lav disse fejl med stolthed. Jeg kalder det fejrstolthed. Et smukt ord. Tak. Perfektionisme har også en god side. Ja, den vil sikre kvalitet. Vi kan invitere den senere, ikke i starten. Præcis. Først kunstneren, så kritikeren. Jeg kan lide denne rollefordeling. Jeg også. Den gør processen mere fredelig. Skal vi foreslå et mini-ritual? Gerne. Før start siger I højt. Første udkast. Alt må være råt. Så trykker I start. Og efter tidsboksen siger I, nu må jeg slibe. Dejlig rytme. Jeg opsummerer vores tips kort. Gerne.
1. Tillad et råt udkast. 2. Brug tidsbokse. 3. Planlæg synlige fejl. 4. Adskil skabelse og rettelse. 5. Brug humor som skjold. Perfekt uperfekt opsummeret. Tak. I næste kapitel handler det om mildt social pres. Det bliver spændende. Vi ses snart, og øv fejrstolthed. Blidt social pres. Så er vi tilbage. Nu handler det om social pres, men i venlig form. Ja, ikke hård konkurrence, men små aftaler, der motiverer. Jeg kalder det aftalemagi. Godt ord. Et eksempel. Jeg løber onsdag, fordi min nabo Lisa løber med. Uden Lisa vil du oftere melde afbud. Sandsynligvis ja. Jeg vil ikke lade hende vente. Det viser chat, hvor stærke løfter er. Hjernen elsker at være konsekvent med andre. Netop. Jeg ser det også på sprogkurser. Elever taler mere, når de har parøvelser. Jeg har en online skrivegruppe. Vi mødes hver søndag kl. 10. Hvordan foregår det? Vi åbner en videosession, siger kort hej. Så skriver alle stille i 25 minutter. Derefter fortæller vi med, hvor mange ord der kom. Lyder meget motiverende. Ja. Var jeg alene, startede jeg ofte senere. Tricket er den lille kontrol. Ingen vil skuffe gruppen. Men det forbliver venligt. Ingen straf, kun gensidig respekt. Elever spørger tit, hvordan finder jeg en partner? Mulighed 1. Spørg i vennekredsen. Mange vil forbedre sig, men siger det ikke højt. Mulighed 2. Vær aktiv på kurset. Efter timen spørg, har du lyst til fælles øvelse? Mulighed 3. Online foræg for lærerne. Der findes tandempartnere. Vigtigt er at sætte klare regler. For eksempel varighed, tid og mål. Min nabo og jeg siger 30 minutters løb, uanset tempo. Dermed forsvinder sammenligningen. Presset er blødt. Man kan også tilføje mini-væddemål. Spændende. Fortæl. Springer vi en uge over, køber vi en kaffe til den anden. Charmerende og billigt. Ja. Ingen frygt, kun lille gulerod. Jeg bruger offentlige udmeldinger. Hvordan det? Jeg siger til venner, jeg udgiver et blogindlæg fredag. Så vil jeg ikke stå uden indlæg. Det kaldes forpligtelsesramme. Offentligt sagt, næsten ingen retræte. Man skal dog vælge realistiske datoer, ellers kommer stress. Sandt. Vi vil have blidt pres, ikke udbrænding. Jeg giver mine elever gerne 3-dages-reglen. Hvad går den ud på? Højst 3 dage uden praksis. På dag 3 skriver man til partneren, i dag øver vi 10 minutter. Så forbliver pauser korte og motivationen høj. Lad os lave et rollespil. Gerne. Du er lærerne, jeg er din ven. Okay. Jeg siger, Sofie, vil vi øve gloser hver tirsdag kl. 18? Ja, Mikkel. Hvor længe? Kun 20 minutter, så kort tjek. Deal. Hvis en mangler? Så sender den fraværende et sjovt kattefoto som lille straf. Haha, lyder let og hyggeligt. Jeg er med. Så enkelt kan en aftale se ud. Humor sænker presset, katte redder stemningen. Kære lyttere, prøv en sådan aftale. Vælg en person, der er lige så motiveret. Eller lidt mere motiveret. Det løfter jeg. Undgå dog folk, der taler meget negativt. Det trækker ned. God pointe. Omgivelser former adfærd. Man kan også bruge teknik. For eksempel fælles timer i apps. Eller delte dokumenter, hvor alle skriver fremskridt. Synlige tal virker som små pokaler. En pokal hver dag, snart er skabet fuldt. Og det styrker identitet. Vi er folk, der holder fast. Ja. Identitet skaber varig disciplin. Jeg opsummerer kort vores tips. Gerne. 1. Find en læringsmarker. 2. Sæt klare tider og varighed. 3. Brug små væddemål eller synlige lister. 4. Hold tonen venlig. 5. Beløn jer sammen. Perfekt. I næste kapitel taler vi om, hvordan små valg former vores identitet. Bliv hængende og spørg allerede i dag om en mini-læringsaftale.
Små valg, stort jeg. Velkommen tilbage. Nu taler vi om, hvordan små handlinger former vores identitet. Ja. Hver handling er som et lille stempel på vores selvbillede. Præcis. Læser jeg en side om morgenen, siger jeg. Jeg er læser. Og lærer jeg 5 ord hver dag, tænker jeg. Jeg er sprogstuderende. Det spændende er, stemplet kræver ingen stor præstation. Rigtigt. Gentagelse tæller mere end størrelse. Jeg vil fortælle en historie. Gerne. For 2 år siden ville jeg leve sundere. Jeg begyndte at gnave en gulerod hver aften. Lyder lille, ikke? Men konsekvent. Ja. Efter en måned tænkte jeg, jeg er en, der spiser grønt. Salat blev derefter lettere. Din hjerne søgte handlinger, der passede til det nye jeg. Netop. Der findes et citat. Vaner er stemmer om, hvem vi vil være. Det kan jeg lide. Jeg ser det hos mine kursister. Kalder de sig dansktalende. Taler de mere, selv med fejl. Identitet styrer adfærd. Adfærd bekræfter identitet. En positiv cirkel. En cirkel, der langsomt, men sikkert vokser. Mange spørger, hvordan starter jeg cirklen? Med en mikrobeslutning. Skriv i aften 1 sætning på dansk. Eller sæt nu en alarm til 3 minutters læring. Gør du det dagligt, siger hjernen. Jeg er konsekvent. Sig det højt, jeg er en lærerne. Eller skriv det og hæng det på væggen. Jeg har en seddel på spejlet. Jeg bevæger mig hver dag. Jeg har et klistermærke på min laptop. Sprog er sjovt. Nogle spørger, er det ikke selvbedrag? Nej, for udsagnet støttes af små beviser. Hvert bevis kan være lille. Guleroden eller det ene ord. Præcis. Det kaldes identitetsbeviser. Jo flere beviser, desto stærkere det nye selvbillede. Og desto lettere bliver disciplin. Man kæmper ikke længere. Man handler allerede som personen. Jeg giver mine elever opgaven. Tag i dag et identitetsskridt. Hvad kan det være? For eksempel sige højt godmorgen til en kollega selv med accent. Eller læg ordkortet på natbordet og læs det før søvn. Denne minitat er et stempel. Jeg bruger dagen til at lære. Jeg tvivler ofte, så spørger jeg, hvad vil en disciplineret person gøre nu? Godt spørgsmål. Og gør du det så? Ofte ja, for svaret må være lille. En armbøjning, en sætning. Derfra kommer stolthed. Stolthed føder ny handling. Jeg vil foreslå et eksperiment. Kom med det. Tag et tomt glas og 10 små sten. Læg en sten i glasset for hver minisucces. Se resultatet om aftenen. Visuelle beviser er stærke. Glasset råber. Se, hvem du er blevet. Man kan erstatte sten med streger i kalenderen. Eller digitale flueben. Hovedsagen er synlighed. Nogle dage lykkes det ikke. Hvad så? Sig, jeg pausede i dag, men identiteten står. Altså ingen selvpisk, bare videre. Rigtigt. En sten mangler, men glasset er ikke tomt. Kære lyttere, tænk på jeres ønskede identitet. Skriv en sætning. Jeg er og udfyld. Gør i dag en mikrotat, der passer dertil. Gentag i morgen. Cirklen begynder at rulle. Jeg opsummerer kerneidéerne kort. Gerne. 1. Små valg er stempler på selvbilledet. 2. Gentagelse styrker stemplet. 3. Synlige beviser gør identitet virkelig. 4. Tilbageslag sletter ikke identiteten. 5. Stolthed over minisejre driver videre. Kort, klart og kraftfuldt. Tak. Selv tak. I næste del nærmer vi os afslutningen og samler alt. Bliv på kanalen og læg i dag en sten i glasset. Fælles afslutning. Så, Sofie, jeg tror, vi har dækket meget i dag. Absolut. Jeg kan lide, at alt handler om små, mulige skridt. Ja. Uanset om 3 minutters regel, mobilbarriere eller læringsmakker, alt forbliver let. Og alligevel stærkt, fordi vi gentager det tit. Præcis. Jeg føler, vi er meget enige om punkterne. Jeg også.
Vores erfaring viser, at disciplin ikke behøver være en kamp. Måske er det vores fælles indsigt. Venlighed mod sig selv giver mest. Godt sagt. Det er vist et godt slutord. Skal jeg kort samle det hele? Meget gerne. Vores lyttere elsker klare resuméer. Her kommer resuméet. Vi startede med min sofa-historie. Derefter afslørede vi myter. Disciplin er ikke talent, viljestyrke er ikke uendelig. Store mål kan lamme. Vi viste hvert, hvordan man deler drømme i små skridt og præsenterede 3 minutters teknikken. Så byggede vi barrierer mod distraktion og viste, at perfektionisme ofte blot er frygt. Vi så, at blidt socialt pres kan hjælpe, og at små valg former vores identitet. Det centrale mønster er altid det samme. Gør det mini, gør det synligt, gør det gentaget. Så vokser disciplin langsomt, men sikkert ind i hverdagen. Fejl er tilladt, pauser også. Vigtigst er, at kredsløbet starter igen og igen. Det var vores vej gennem disciplin med enkle, praktiske trin. Tak Mikkel, meget klart opsummeret. Selv tak. Jeg synes, vores samtale var meget inspirerende. Jeg også. Det var let, åbent og alligevel dybt. Kære lyttere, tak fordi I var med helt til nu. Ja, mange tak for jeres tid og nysgerrighed. Vi håber, I tager mindst et lille tip med i jeres dag. Måske 3 minutters timeren eller glasset med sten. Prøv det og fortæl os gerne om jeres succeser. Vi glæder os altid over feedback og historier. For i dag siger vi farvel. Farvel os fra mig for at blive motiveret og venlig mod jer selv. Vi høres ved i en kommende episode. Vi ses snart og har en vidunderlig dag alle sammen.